Hej, Rosanne. Hvor er du henne? Jeg er i London, og nu skal du bare høre. Den årlige kongelige karakterbog er netop udkommet i form af alverdens skriverier side op og side ned om kongehusets indsats i 1989. Deres indsats bliver målt, vendt og drejet, og jeg kan afsløre, at Diane har igen scoret topkarakterer i royal særklasse. Det er ikke lykkedes min kollega herovre at to dig up any dirt on Diane, som de siger. Derimod har de fået skoven under Fergie. Fergie har skrevet 2 børnebøger, og stik imod royal sædvane har hun stoppet royalty-pengene direkte ind i den kongelige inderlomme. Man havde jo ellers regnet med, at der var royalties nok i den familie. Nytårsaften, hvad skete der? Ja, vi blev jo inviteret til den aldrende bedstefar og rullestil, den 52-årige Billy Wyman. Du ved, ham der sidste år giftede sig med den kun 19-årige Bambi. Bimbo. Mandy hedder hun. Mandy og Billy skulle have nytårsaften, og det tegnede til at blive en celebre society-begivenhed. Men et par timer før festen skulle starte, blev jeg ringet op af deres huslæge, som meddelte mig, at Mandy havde fået mæslinger. Men af andre stjerner med eget lam, kan jeg da nævne, at Sylvester Stallones nye fund, Jennifer Floren, på kun 22 omgange, har meldt deres ankomst her til London, hvor han har premiere på sin film Lock Up. Den har jo haft premiere hjemme i Andammen, så det bliver vi fået af først derhjemme, men uden den helt store succes. Succes, det har derimod Beatles bedstefaren, Paul McCartney. Ja, han er 47 år og har ikke meget hår, men han spiller for fulde gardiner her på Wimbledon. Hans største hit er den gode gamle Back in the USSR, som jo er en stor succes også i Rusland. Og netop Østeuropas åbning er på alles læber. Det har den estimerede kondomfabrik Durex her i London måtte sande, da de 1. januar fik en fantastisk stående ordre på over 100 millioner kondomer til de mange villige russere, som står i kø for at prøve alt den nye åbenhed, både i øst og i vest. Så man kan godt sige, at Gorbachev jerntæppe er blevet revet godt og grundigt af her på det sidste. Michael Rosanne, Fleet Street, London. Og vi skal videre til vugne kvinder i forførende gevanter. Vi stiller om til The Fabulous Mr. Turing.